Og mit sidelayout, kan man sige, det er der 4, og min retning, det er liggende. Så jeg kan se det her, og det er fordi, jeg får brug for en hel del, både søjler, men også lidt rækker, men ikke så mange, men flest søjler derhenad. Og jeg kan jo starte med en eller anden overskrift, men jeg plejer gerne at fortælle at styre min maven lidt. Det gør jeg simpelthen ved at tage den første, altså A'eren her, og så etteren, og lige minimere, så kan jeg se maven. Og så skal jeg have noget tekst, og det er... Så jeg laver temperatur- og fugtanalyse af en ydervæg. Og det er stående her. Det må godt fylde lidt mere. Så nu vil jeg ikke lige centrere det og flette celler, for jeg ved, hvor meget det kommer til at fylde. Så jeg starter bare med at sige, at det skal være en overskrift, så jeg sætter den lige til 20. Og det ser sådan ud. Og hvis jeg zoomer lidt ind, så kan det måske også være en lille smule nemmere at se. Og det, jeg så vil beskrive her, det er nogle af de data, jeg har, som jeg ligesom har omkring min bygningsdel. Så jeg har noget inde, og jeg har noget ude. Og til det, der har jeg inde, der har jeg noget med temperatur. Og jeg har noget relativ fugtighed. Og så har jeg noget damptryk. Det med damptryk, det kommer jeg til næste gang. Så det er ikke noget, vi lige kommer til at bruge her lige med det første. Der er nogle enheder på det her. Temperaturen, jeg har, det er i grader Celsius. Og den må... Jeg tror, jeg skal have slået min touchpad fra, fordi jeg nogle gange rammer den med fingrene. Grader Celsius... Det er den der, min relative fugtighed, det er noget, jeg har i procent, det er ikke en enhed, men det er bare et forhold. Så om man skriver 0,5 eller 0,45 eller 0,45%, det er fuldstændig det samme. Damptrykket, det måles i pascal. Og pascal er jo det samme som newton per kvadratmeter. Det ser sådan der ud. Så fik jeg lige placeret det her lidt forkert. Eller var det det, jeg fik placeret forkert? Så markerer jeg det bare, så trækker jeg lige en gang op. Sådan der. Så ligger det her. Min temperatur inden, der kan jeg jo se, hvad den er. Det op, det var jo 20. Min temperatur ude, det var minus 5. Min relativ fugtighed inden, den var 45. Og ude, der var den 100. Typisk vintersituation. Damptryk venter vi med. Og så har jeg forskellen i temperatur, hvis jeg vil regne den ud, så kunne jeg gøre det. Det har jeg ikke brug for her, fordi jeg vil gøre det automatisk i formlen. Så hernede, der vil jeg have en beskrivelse af noget af det, jeg regner på. Og så har jeg, ud over beskrivelsen, har jeg en tykkelse, materiellets tykkelse. Den har jeg der. Og så har jeg varmeledning. Den har jeg der. Så har jeg isolans. Der. Og så har jeg temperatur. Den har jeg der. Der er noget af det her, der ikke ser helt... Materiale. Sådan der. Og så lige en bindestreg. Og så alt ændrer. Så ser det sådan der ud. Og ja, vi måske hellere, at det står sådan her. Varmeledning, den kan nok godt lige være. Og isolans, den er sådan set fin nok. Og så temperatur. Jeg dobbeltklikker her også, tilpasser den selv linjerne. Beskrivelse, den kan jeg ikke helt læse. Ups. Det er fordi, jeg ikke har flettet heroppe for oven, så jeg tager lige og gør det manuelt i stedet for. Sådan der. Det jeg sådan set har beskrivet, jeg starter med, lidt ligesom min beregning heroppe, så starter jeg med at sige, at jeg har min temperatur. Min udetemperatur, eller temperatur ude, hvis man vil have det på den måde.
dobbeltklikker lige derovre. Er ikke den opryd tekst, du skal lave noget? Jo, jeg tror lige, jeg gør det. Så jeg tager lige og siger sådan der. Fordi så kan jeg lidt bedre gøre det. Sådan der. Så har jeg min næste, jeg kigger på. Det er min starter med min overgangsisolant. Så det er... Og den kalder jeg bare RSE. RSE står for overgangsisolans ude. S, det står for surface. E står for exterior. Så der står faktisk overgangsisolans ude her. På den måde. Ellers bliver det et meget langt ord, hvis jeg skal skrive det. Der er jo ikke noget materialcykelse i det her. Så der er nogle af dem her, hvor man siger, der ikke bliver udfyldt. Det næste materiale har, det er teglsten. Og den er 1800 kilogram per kubikmeter. Og når jeg skriver kubikmeter, så holder jeg alt-tasten nede og skriver 252. Så skriver jeg et tretal. Så, og så har jeg overgangsisolans, og i stedet for at skrive det hele en gang, kan jeg bare rette den til overgangsisolans inden. Sådan der. Nu har jeg alle de materialer, jeg skal ind. Så min temperatur ude, den har jeg herovre. Så skriver jeg lige med, og så peger jeg på den temperatur ude, jeg har deroppe. Fordi jeg vil rette heroppe, jeg vil ikke rette hernede. Så min beregning eller min schema, det skal den gøre så automatisk som muligt. Sådan så jeg finder ud af, at jeg vil ændre heroppe på nogle konditioner, så kan jeg gøre det. Sådan, så hvis jeg heroppe for eksempel siger, at det er minus 12, så retter den selv dernede, ikke? Så minus 5. Sådan. Så der er overgangsisolansen, man kan sige, udenfor. Og den er 0,04. Og så kommer jeg i tanke om, at jeg mangler der nogle enheder. Det skal jeg altid have. Der er to måder at tilføje en linje på. Enten kan jeg tage, ligesom jeg gjorde før, sådan der, bare flytte det nedad. Sådan der. Og hvis jeg nu havde rigtig meget, så kan det være nemmere at stille sig på nitallet her, og så højreklik, og så sige insert. Så rykker den automatisk en linje ind. Så materialecykelse, den er i meter. Varmeledning, den er i watt per meter kelvin. Det ser sådan der ud. Hvis jeg lige husker en parentes. Og isolansen, som jeg regner ud ved at tage tykkelsen, materialcykelsen, divideret med varmeledning, så får jeg isolansen, og derved får jeg også en enhed, der hedder kvadratmeter, kelvin, per watt. Og temperaturen, jeg har her, den er i grader Celsius. Alt 248, og så et stort C. Og det vil jeg gerne have til at være centreret, det gør jeg ved at trykke her, så står det sådan der. Så har jeg min enhed med. Min teglsten, den har en tykkelse på 228. Det er lige med 228, og så dividerer med 1000 for at få det i meter. Min varmeledning på teglstenen, den var 0,73. Og så skal jeg regne isolansen ud. Det er jo, hvor jeg tager den her og dividerer med den der. Så det jeg gør her, det er lige med. Bruger piltasterne den der, og siger divideret med varmeledning. Altså tykkelsen divideret med varmeledning, så får jeg 0,31. Det er lige voldsomt mange decimaler, så den fjerner jeg lige nogle decimaler. Sådan der. Og den overgangsisolansen indvendigt, den er 0,13. Det ser sådan der ud. Så er jeg nået hernede til. Så vil jeg gerne have summen af alle mine isolanser. Det gør jeg ved at klikke på den her. Og enter. Genrejer alt for mange decimaler. Hvis jeg bare siger, at jeg har det til at se sådan der ud, så kan jeg bruge fejekosten herovre, formatpinsen, og så bare pege derned. Hold lige igen. Formatpinsen skal pege derfra, hvor jeg skal. Det kan jeg sgu ikke finde ud af. Nå, det kan den ikke. Så må jeg bruge den her. Så jeg har altså summen af isolansen her. Det er 10 der. Og så kan jeg beregne min u-værdi, hvis jeg gerne vil have den. Og u-værdien, der har jeg ikke nogen deciderede enheder der, men det er watt per kvadratmeter, alt 253, og kelvin. Og sådan der. Og jeg tror, jeg vil placere den. Hvor fanden skal jeg placere den her? Det er sådan set lidt ligegyldigt. Det kunne godt være der lige med. 1 divideret med den værdi, jeg har deroppe. Og så får jeg u-værdien.
Man kan jo herhen også skrive watt per kvadratmeter. Kelvin. Så er man sikker på det. Den er sådan lidt uden. Jeg har ikke rigtig noget at bruge den til anden. Det er meget rart, hvis jeg nu skulle regne uværdien også ud, så har jeg den altid der sammen med det andet. Men til fugtanalysen har jeg ikke det helt store at bruge det til. Så kommer mine beregninger heroppe ved temperatur. Og det jeg sådan set gør her, det er, at jeg går ind og siger lige med. Og så tager jeg og siger, hvor stor er denne her i forhold til den der. Det vil sige, og jeg starter lige med en parentes, for der er noget med division og sådan noget. Altid en masse af parenteser i Excel. Den der, dividerer med den der. Altså, der sker ikke noget ved, at man er for mange, men der kan ske en hel del, hvis man er for lidt. Så nu har jeg i hvert fald regnet forholdet ud. Så det, der står herinde, det er forholdet mellem den og den. Og dernæst, så vil jeg gange det med den temperaturforskel, der er her. Så igen er det noget med en parentes. Det er den der, inden temperaturen minus udetemperaturen. Og den kan altså godt regne med foretegn, så man behøver ikke at tænke så meget over det. Så det er altså inden temperaturen minus udetemperaturen for at få temperaturforskellen. Så har jeg faktisk det spring i temperatur, der er over min overgangsisolans. Så skal jeg lægge min udetemperatur til, og det gør jeg ved at sige plus. Og så pege på udetemperaturen der. Og trykke enter. Og så får jeg den temperatur, som vi regnede frem til før. Og jeg siger sådan der. Nu burde det være sådan, når jeg først har skrevet det op, at jeg bare kan trække ned sådan der. Men det kan I se, det går ikke. Og hvorfor går det ikke? Nej, fordi når jeg trækker en ned, så rykker den alle de her. En ned også. Så det duer ikke det der slet. Så jeg bliver nødt til at låse nogle af dem her, der skal blive stående. Nu dobbeltklikker jeg på den her op, så kan man se farverne. Det er også det, der gør det en lille smule nemmere at redigere i. Så den, der hedder 04, den skal flytte herned af. Så den rykker ikke noget ved. Den, der står 048, det er jo sum af isolansen, den skal jeg hele tiden bruge. Det er den samme, der indgår i formen. Så når jeg står her ved din værdi her, så kan jeg trykke F4. Så laver den et dollartegn foran E og dollartegn foran 14, sådan låst. Så når jeg trækker i formen, så bliver den stående. Den tager hele tiden den værdi. Det samme er også med denne her indtemperatur. Den vil jeg også gerne have til at blive ved med at være den indtemperatur derovre. Så der trykker jeg også F4. Og det gør jeg også ved min udtemperatur F4. Den temperatur, den tager udgangspunkt i, den skal den jo springe herned af. Så den lader jeg stå, som den er der. Så der skal altså dollartegn her, der og der. Det vil sige, den der skal låses fast, den der og den der. De tre værdier, de skal hele tiden være låst fast. Og så trykker jeg enter. Når jeg så tager fat i den der, jeg trækker ned. Gik galt. Åh jo, ja, den skal ikke derned selvfølgelig. Den skal stoppe der. Så det er jo, den skal slutte med indtemperaturen, og hvis den ikke slutter med indtemperaturen, så har vi lavet en regnefejl, ikke? Så sætter I den der, de der skal nødvendigvis, eller ja. Har du låst den og sådan noget? Ja, det kommer jeg til. Men nu lige prøver I lige at se, om I kan lave den her.